har valgt søen Spytkatten, der ligger ved legepladsen i Vium ved Lindevangen. Vi fandt ud af, at vores nitratindhold i søen var 5, hvilket er godt for planterne, fordi det er næringsrigt, og det betyder, at der kommer flere planter, især alger. Men det er dårligt for dyrene, fordi der ikke kan komme lys ned på bunden, og så kommer der ikke fotosyntese. Nitrat er en forkortelse af kvælstofholdige gødninger, og nitrat tekniske betegnelser er NO3. Vi fandt også ud af, at vores pH-værdi var 7, og hvis det var under 5, ville alt i vandet dø, fordi at de små dyrene vil dø, den er under 7. Så vil de store dyr ikke have noget at spise, og så videre. Vores iltindhold var langt over 10. Og hvis iltindholdet er højt, som det er, betyder det, at der er mange vandplanter. Og der tager dyrene CO2 og laver det om til ilt. Men samtidig, når der er så meget ilt i søen, vil det typisk... I søen er der minus 4 grader. Der er ikke særlig mange dyr, men hen ad sommeren vil der komme nogle haletusser, og senere hen vil de blive til frøer.